Hvad så alle sammen, det her, det er Jack fra DK Favorite Boys, og i dag vil jeg lige vise jer resterne af mit fyrværkeri. Jeg har ikke så meget som Emil nu har, men det er jo også fordi, at jeg fyrer det mest af nytårsaften, så i hvert fald, jeg har sådan en lille kasse hæksyl her, og en lille ring. Jeg har, der er to, der skiller sig ud fra de andre hæksyl, nemlig et hæksyl fra T. Hansen, og det her sorte. Det er det sorte, tror jeg. Ja, det var bare egentlig, hvad jeg lige hurtigt havde. Og når jeg får mere, så laver jeg lige en video. Så ja, det var alt herfra, og husk lige at subscribe. Tjek vores kanal ud. Tjek vores andre videoer ud. Tjek vores hjemmeside, som står nede i beskrivelsen her. Og det går vores Facebook-side også, hvor vi lige har rundet 30 likes. Tak for det. Og subscribe deroppe, som sagt. Eller jeg har ikke sagt det deroppe, men subscribe. Og ja, det var alt derfra. Hej.